rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing. Hej, jeg har lige fundet et lig. Jeg har ringet til politiet, og de kommer og spørger jer. Okay. Jeg har fundet et lig af en mand i 20'erne, der er blevet stukket ned. Okay, vi bliver nødt til at finde morvåben. Vi har en match.